Velkommen til Vesterbro Lokal TV. Denne gang er vi på Louisiana for at se en udstilling med fotografen Gorry Gill. Og velkommen. Jeg er meget stolt over, at vi holder tidsplanen, så derfor begynder vi nu. Det er en stor glæde for mig og for os alle sammen at invitere til årets første pressemøde. Vi havde et glimrende år sidste år, vil jeg sige. Vi kunne godt have flere besøgende, men vi havde betydeligt flere, end vi havde troet, vi ville få i det her postpandemiske første år, minus nogle lukke måneder i januar. Men den sang har I sikkert hørt de fleste steder, I har været. Men vi ligger altså i samme spor af, at folk er vendt tilbage til museerne, og det er jo virkelig, virkelig skønt. Og derfor har vi jo også med sindsro lagt et program frem for i år. Jeg skal ikke gå i detaljer med det, men det er et meget stort program i lighed med de andre år, så vi er ikke mærket af nogen form for mistrøstighed, eller vi ved, at vi befinder os i en recession, alt er blevet dyrere, men vi forsøger alligevel at holde Louisiana, som I kender det, som et meget højfrekvent sted med meget stort udsyn, og det vi står i nu er jo et ultimativt udsyn til Indien. Tine vil sige en masse om det, om lidt kunstneren selv kommer på Zoom eller Teams, eller hvad fanden det hedder, her bag ved mig. Jeg kan bare sådan kort sige, at det ikke spur of the moment, at det pludselig er Gorry Gill. Vi så hende alle sammen i 2017 i kassen på Documenta, og det gjorde et stort indtryk, ikke kun på os, men også på de mennesker, man ligesom taler med bagefter, hvad så I dernede osv. Og alle sagde, at hende der med maskerne, det var sgu da skide fedt osv. Så vi har ikke tænkt så meget sådan aktivt over hende i nogle år, men det er blevet ved med at hænge i hovedet, det der. Så når man så ser hende dukke op, tænker man, at hende skal vi lave noget mere på et tidspunkt. Og det tidspunkt er så kommet nu, fordi vores gode venner i Frankfurt, Schirn Kunsthalle, som vi har lavet flere ting med, havde det her projekt, og vi bed på krogen med det samme. Vi har jo faktisk, altså for os er det jo ikke eksotisk stof, fordi det er Indien. Vi har Shilpa Gupta i samlingen, meget central indisk samtidskunstner med den sorte sky, som nogle af jer kender, købt for over 10 år siden. Vi har Dianita Singh, vi har vist Anupama på arkitektursiden. I forgårs døde den største indiske arkitekt, 96 år gammel, Pritzker Prize winner. Hvis I så nekrologen i New York Times i går, så er der direkte link til Louisiana Channel, som har lavet det store interview med ham. Så vi har sådan et langt og fint forhold til verdens største demokrati derovre i hjørnet af globussen, som ikke har nogen hjørner. Så det er meget naturligt for os at kaste os over sådan et projekt som det her, som jo er politisk fotografi, men i sådan et krydsfelt mellem dokumentartradition og kunst. Og det er jo typisk for Louisiana, ikke at vi ikke engang imellem besøger regulært dokumentarfotografi, men vi kan godt lide den form for billedpraksis, hvor fotografiet, som jo er alle steder i verden, hele tiden på de telefoner, I nu står med i hånden, hvor fotografiet bliver undersøgt i det tvillys, som æstetiske praksis og kunst kan give på mediet. Og når det er sagt, så kan man jo se, at udover at hun selvfølgelig har kollektiv praksis som andre kunstnere osv., så er hun også bare et politisk subjekt i et meget vanskeligt land, hvis man er kvinde, med blik for alle de problemer, som findes. They were excited and enthusiastic and photographed widely. In the process of learning, they also made mistakes. On one occasion, they were horrified to see flashes of light streaked across the prints I brought them. The unknown photographer had accidentally opened the back of the camera and exposed the film to light. No one would claim the film as theirs, and it was instantly discarded as failed. I kept it in my bag. Years later, in 2010, when I was editing my own contact sheets for the exhibition Notes from the Desert, I found these rolls. I looked at them anew and was moved to see long familiar faces and traces appear in the photographs. I wondered which particular child had made the images
and at the precise exchange that might have occurred at that moment. Vi har samlet i den her udstilling i samarbejde med Shirin Kunsthalle 10 af hendes væsentligste serier. Det er meget vigtigt at sige om den her kunstner, at hun udelukkende arbejder serielt. Og mange af serierne strækker sig over rigtig, rigtig mange år. Flere af de serier, vi ser i udstillingen, blandt andet den, vi står midt i her, er uafsluttet. Og det er den måde, hun arbejder på. Hun arbejder med tid og investerer sin tid i de emner, hun forfølger. Hun arbejdede i få år som fotojournalist og blev sendt ud på opgaver i de her landområder. Og det var utilfredsstillende for hende, og hun skulle ud og tage nogle hurtige billeder af nogle fattige mennesker, og så tilbage på redaktionen i Delhi og lave en nyhedshistorie. Og hun brød sig ikke om det, jeg synes, det blev for overfladisk, så hun sagde op og besluttede sig så for at koncentrere sig om at udvikle en kunstnerisk praksis. Hello! Hello! I'm sorry, did I come on? At the wrong time? Perfect time. All is perfect. Hey, Gauri, how are you? I'm well. It's so nice to be to actually see everyone. It's so good to have you here. I see you're wearing a sweater. Yes, it's quite cold. Delhi, 5 degrees, and we don't have central heating. And although I have a very nice electric heater here. Oh, okay. So yeah, in Denmark we love to talk about the weather, as you might know. So good to know. And it's just past 10 o'clock in the morning here, and you are 4.5 hours ahead. So it's early afternoon with you. Yeah. Yes. Okay. Almost 3 o'clock. Yeah. Gauri, we are here in the room with the series Acts of Appearance. Yes. And I would like, first, if you could tell us what we should expect from this exhibition, in your opinion. And secondly, I would like to talk about the series we are in right now and how you work with collaboration as a very central aspect of your work. But would you like to let us know what we are about to experience? Yes. Thank you so much, Tine, and I just want to thank you again for the wonderful curation, and you know, it's been such a pleasure to work with you, and really the museum has made everything so easy, and that means a lot of preparation behind the scenes and before, so I'm extremely grateful, and also very honored. I haven't been to Denmark, I haven't been to Copenhagen, but I've heard so much about the Louisiana. Thank you.
Museet åbner om 10 minutter, så vi skynder os. I det her rum har vi så serien The Americans, som igen er en helt anden type dokumentar. Altså det, der jo er kendetegnende ved hendes praksis, og det har jeg allerede opdaget nu, det er, at hun hele tiden skifter genre. Altså det er for mig at se en ekstremt moderne måde at gå til fotografiet på, at hun hele tiden eksperimenterer. Hun eksperimenterer også med sin egen rolle som kunstner. Altså hun har ikke én stil, hun har mange, og vælger altid sine midler efter det projekt, hun skal i gang med. Serien her, The Americans, som hun også nævnte, skildrer den indiske diaspora i USA. Hun har så af to omgange studeret i henholdsvis New York og Californien, som jeg nævnte, og har boet hos familie og venner, har været inviteret med til fødselsdagsfest hos venners venner, og har så haft sit kamera med. Og det er sådan den her rimelig klassiske dokumentartradition, hun har brugt. Og så kigger hun ind i, der er sådan en snoreceremoni i Silicon Valley. Hele den her serie, det er, at de tykker, altså de er sat sammen af to billeder. Hun har kombineret to forskellige perspektiver på den samme situation. Der er jo masser af indere, der gør store karriere i tech-industrien. Så hun har kigget rundt forskellige steder i Silicon Valley og fanget noget af den indiske kultur, der følger med, selvom man arbejder for en tech-gigant. Nederst et billede fra en begravelse, en hate crime, en indisk taxachauffør, der blev skudt af nogle amerikanere, der troede, altså de så et mørkt ansigt og tænkte, det var en led muslim. Og det er jo altså et tragisk drab, men også desværre en del af selvfølgelig den historie, der knytter sig til migration og til et USA. Der er fester, Halloween, klassisk amerikansk Halloween møder klassisk indisk kultur, butikker med typisk indisk tøj, hyldemeter af slidte Bollywood-film. Og i det hele taget mange billeder af, hvordan man som ny i et land bringer sin gamle kultur med og holder fast. Og for mig ser den meget generisk, og jeg tror mange vil kunne spejle sig i den. Jeg tror også de fleste danskere, der bor på Solkysten, eller hvor i alverden de bor i verden, de har nok sned en pH-lampe med og ringer og bestiller noget rugbrød og nogle sildemader, hver gang det bliver jul. Så på en eller anden måde tror jeg, at serien viser noget meget generelt om det med at holde fast i sin kultur, når man flytter til en ny kultur. Og hun skildrer jo ligesom høj og lav fra parret, der er i rengøringsbranchen til dem, der har gjort karriere netop i Silicon Valley eller andre steder i den indflydelsesrige politiske sfære. Og den her serie er indtil videre en af dem, der er afsluttet. Så man ved aldrig, om hun tager den op igen. I Danmark kan det være svært at forstå, hvorfor det at fotografere piger og kvinder og give dem et billede kan være så radikalt. Indien er formelt ligestillet, men der er altså en ekstremt hierarkisk orden, og piger og kvinder ligger nederst i det hierarki. Og især i de her landsamfund, hvor der stadigvæk er en ekstremt patriarkalsk styring. Så det at give de her kvinder billedet er i sig selv en politisk handling. Hun vender så tilbage til den samme festival i 2010 og laver igen et lille intimistisk fotostudie af de materialer, hun lige kan finde ude i ørkenen. Og de her piger og kvinder kommer så ind og komponerer selv deres billede, beslutter selv, hvilke attributter de har med, hvordan de vil posere. Og her kan man jo så også se den komplekse situation, de står i, hvor det er en blanding af vestlig og selvfølgelig indisk kultur. Man kan se de moderne sneakers, man kan se deres sådan hjemmelavede hoodies,
Altså, de har helt styr på selvfølgelig, hvad der sker i modebilledet, men har så samtidig de midler, de nu har. Jeg havde min mor og far, de kom og besøgte mig i går og fik et lille sneak preview. Og min mor skrev en skøn sms, at hun var virkelig tryg nu ved Indiens fremmarch og sådan ved verdens tilstand, når hun havde set de her attityder og den styrke, der var hos de her unge kvinder. Og jeg synes, hun har meget ret. Der er ekstrem kraft, og det her motiv har vi valgt til udstillingens plakat. Igen en meget, meget stor styrke, selvfølgelig, hos de her unge kvinder. Hun har så både fotograferet dem, men har også lavet fotoworkshops, har foræret dem kamera, har lært dem at fotografere. Og igen, for mange af de her mennesker er det jo første gang, nogen har taget billede af dem. Med mobiltelefonerne, som selvfølgelig også er meget udbredt i Indien, er det blevet lidt nemmere. Men for mange er det der med at have et foto af sig selv, det er ikke hverdagskost overhovedet. Så det med at give kvinderne en fotouddannelse, give dem et kamera, det er jo også at arbejde for, at der kan blive fortalt nogle nye historier om Indien og om de her kvinders liv. Så er der den her fantastisk smukke sort-hvid serie, som er en af hendes også meget kendte serier. Det er et meget, meget tæt samarbejde med en kunstner, som hedder Raj Vangat. Hun nævnte ham også selv. Og består af to blik, eller to fortolkninger af det samme sted, der er lagt oven på hinanden. Alle de her fotografier det originale værker, hvor han har tegnet ovenpå hendes fotografier. Så det er et eksempel på den her koproduktion, som hun nyder. Og Raj Vangat er Vali, kunstner, der tilhører Vali-stammen, og dyrker den her folkekunst, 100 år gammel, hvis ikke 1000 år gammel, oprindelig kunstform. Normalt var det kun kvinder, der tegnede og brugte sådan noget kridtpasta på lervægge, hvor man så kunne skildre vigtige begivenheder og historier. Raj Vangat har lært den her kunstform af sin mor og sin bedstemor, og så lavet en moderne opdatering. Så man ser i hans billeder, man kan se, at figurerne er det er sådan en typisk varlig tradition. Figurerne er kombineret af trekanter og cirkler, altså geometriske former. Og i stedet for rituelle handlinger eller mytologiske fortællinger, så skildrer han også højhusbyggerier og dagligdagen. Der sidder nogen her og spiser aftensmad. Der kommer et højhastighedstog susende her. Der er lastbiler, der bygger og moderniserer det her landskab. Altså, Indien har jo været en britisk koloni indtil 1947, og man kan sige, allerede i kolonitiden har de her områder mærket den moderniseringsproces, som de ikke rigtig selv har haft været herover. De oprindelige folk har jo aldrig, og det er jo et problem globalt, at oprindelige folk altid er lavest i hierarkiet. Det er ikke dem, der sidder på beslutningerne i de store byer. Det er ikke dem, der sidder på pengene.
Så det vil sige, at det er altid svært for de oprindelige folk ligesom, at kunne bevise nogle formelle rettigheder til de her landområder. Det er sådan set altid dem med mere indflydelse og flere penge, der har den beslutningsret. Så billederne her skal ikke for nogle af sådan poetiske drømmesyn. Og Rej Svangard, som er ham, vi ser i alle billederne, han har så tegnet det her yderligere lag ovenpå af den uldrende udvikling og modernisering og udradering af de her landskaber, som foregår. Og det er en markant serie, fordi hun også eksperimenterer med hele det fotografiske billedes magt. Hun anerkender, at hun har været ude at fotografere de her steder. Hendes kamera ser overfladen. Og hun har gået rundt i de her landskaber sammen med ham. Han har fortalt en masse historier, og hun er så og det frustrerede hende, at hun ikke kunne få dem med. Og det fører sig til, at hun inviterede ham til at gøre billederne færdige eller lægge sin historie oven på hendes. Så det er to helt forskellige blik, et indre og et ydre. En meget historisk rodfæstet billedtradition, der møder en helt moderne billedtradition. Så alle, og det er en stor serie, som de fortsætter den bog, der også er ved at blive lavet nu, som hun fortalte om før. Men hvert eneste værk i serien er altså et unikt værk med en unik tegning ovenpå.